klar? Mhm. Undskyld. Der var slet ikke noget på. Ja, snydes. Min mor der. Så stamper den. Er du okay? Er du okay? Ja. Ja, jeg skal lige have den her over, så den bliver for stor. Sådan, sådan. Du er så sulten nu. Det er lækkert. Det er lækkert lige på spisebordet. Mhm. Den her, den er god. Så. Er du ved at være der nu? Ja. Så skal jeg tage det her af. Ja. Så kan vi lige rige det. Nu er der vand til. Ja, der er vand. Så jeg skal bruge det, så det ikke gætter ned. Ja, så skal man få vand. Nu får du vand. Jeg kan lægge det her nede under dig. Skal vi tage pipetten lige nu? Ja, jeg kan bare se, den kommer vandet nu. Kommer lige væk. Ja, har sagt. Ja, sådan. Er du klar? Er du okay, eller er du ved at blive kvalt? Det er som om, den mangler 4 her. Prøv lige at se, John. Nej, den kan ikke. Er du klar? Ja, det er dejligt. Dejligt med lidt vand. Ja, det var så fint. Ja, nu har du lige fået rigeligt, kan jeg se på dig. Nu har du lige fået rigeligt, ja. Nu. Ja, må du lige synke. Ja. Må jeg se, har du galt i halsen? Må jeg se? Må jeg se, har du vand i halsen? Må jeg se, har du det i halsen? Må jeg se? Må jeg se, kom. Må jeg se? Må jeg se? Kom. Den åbner ikke kæben, den ikke sulten. Nej, men det er for lige at se, om det er... Nogle gange så har den for meget vand i halsen. Det er så fint. Nu kommer der snart en kølle mere, kan jeg se på dig. Prøv at se bare, den har lavet det. Den har lavet ætset lidt.